Hej, jeg hedder Selma, og jeg vil fortælle jer lidt om autisme-spektrum-forstyrrelse. Det er en lille introduktion, og det gør jeg, fordi jeg kan, og fordi jeg synes, det er nødvendigt. Vi snakker her om en neuropsykiatrisk udviklingsforstyrrelse, hvilket betyder, at det er en mangfoldighed og opfattelse og tankegang ved autister, og i den her præsentation viser jeg karakteristika, udfordringsstyrker og støttemuligheder. Hvad er ASF? ASF er autisme-spektrumsforstyrrelse. Det er en udviklingsforstyrrelse og en neuropsykiatrisk diagnose. Og det påvirker det sociale interaktion, kommunikation og adfærd. Og hvis det ikke påvirker alle tre af de her, det er sådan trekant, det hedder vingstriel. Hvis det ikke påvirker alle tre, så har man højst sandsynligt ikke nul autisme. Man skal være på alle tre punkter udfordret. ASF er den nye betegnelse for autisme. Førhen, og det kender I jo alle sammen, har vi haft de der betegnelser, som hedder Asperger og infantil autisme. Så har vi nogle gode og undefinerbare gennemgribende udviklingsforstyrrelser. Ja. Og de diagnoser, dem har man droppet med den nye diagnosemanual, der er udkommet nu her. Og man har besluttet sig for at sige, at autisme er en spektrum. Man kan være helt til venstre og helt til højre, og kan være udfordret af en manifold ting, som jeg går lidt ind over. Spektret omfatter en bred vifte af færdigheder, og man skal være så bevidst om, at ikke to mennesker med ASF er ens. Der er rigtig meget personlighed bagved. Man er påvirket af sin omgivelse, af sin intelligens også. Man er påvirket af, hvor man er udfordret af sin autisme, og man er påvirket af den person, man er, den familie, man kommer fra, den samfund, man bor i, og de medfødte egenskaber. Så der er. Du vil aldrig finde en autist, som ligner en non-autist. Du kan genkende nogle adfærdsmønstre, men de er bare pakket ind i 15.000 andre adfærdsmønstre, så det findes ikke sådan universal autist. Hyppighed og årsager, der snakker man rigtig meget om, at genetik spiller en stor rolle. Det er bevist. Miljøfaktorer er der meget sniksnak om, men man har ikke noget evidensbaseret beviser endnu. Man undersøger rigtig mange ting, og der findes også en enkelt forskning, som har påvist et eller andet med vaccine og autisme, som man har fuldstændig plukket fra hinanden. Og ham, der har skrevet den her doktorarbejde, har mistet sin doktor og har også mistet sit arbejdsplads, fordi det var simpelthen ikke seriøs forskning. Han har haft en alt for lille evidensgruppe, men han har ikke haft nogen målgrupper. Altså det var egentlig kun en påstand, som han har underbygget med nogle rigtig fine ord, men desværre for rigtig mange mennesker bliver det stadigvæk hængende, og det er mega skræmmende, synes jeg i hvert fald, fordi jeg har multihandicap fætter, fordi hans mor ikke var vaccineret. Så jeg ved egentlig, hvad det betyder at være bange for at vaccinere, fordi man er bange for, at ens barn får autisme, og så dør barnet af mæslinger. Ja, men det må folk selv om. I dag ved man, at 1-2% af den almindelige befolkning har autisme. Drengene bliver 4 gange så meget diagnosticeret end piger, hvilket ikke betyder endnu. Altså, at det virkelig er sådan, at piger har mindre autisme. Det er ikke en drenge-ting. Det samme er jo med ADHD. Man ved med ADHD, at gennemsnitsalderen ved drengene, og der diagnostisering, den ligger helt ned ved 10, og ved pigerne helt op ved 16. Så teorierne
Og påstand af de psykiater og professorer, der beskæftiger sig med det her, er, at pigerne er simpelthen bare bedre til at afkode de sociale regler og normer, og bedre til at maske. Hvilket betyder, at de brænder også hurtigere ud, får hurtigere depression, og når de er inde i det her depression, selvskælden, adfærd, ved autister er det også oftest anoreksi, når de er tilknyttet over deres komorbiditet i psykiatrien, så finder man egentlig oftest frem, at årsagen til de her komorbiditeter er de her neuropsykiatriske diagnoser, som autisme, ASF, altså ADHD og ADHD, altså autisme plus ADHD er. Og det er sådan lidt træls, fordi kunne man afkode det før? Altså jeg håber stadigvæk på, at man på et tidspunkt finder en vej og kunne scanne hjernen og sige, okay, det her, den neurodivergent hjerne, det arbejder vi fra starten på, men så langt er vi ikke kommet endnu. Ved cirka 5,99 millioner mennesker, som bor i Danmark, og 1-2% af befolkningen, det besvarer cirka til, at det er omkring 60.000 til 120.000 mennesker i Danmark har autisme. De er ikke alle sammen tilknyttet psykiatrien. Man skal jo også tænke på, at man har kun fået en diagnose, når man er udfordret af den. Så hvis man har rigtig mange velfungerende autister eller ADHD'er, som jeg rigtig mange gange render ind i, så får de ikke en diagnose, og højst sandsynligt har heller ikke brug for en diagnose. Fordi en diagnose er jo kun arbejdsredskab til, at man trives. Og det skal man også være meget, meget ops på. Rigtig mange render nu rundt og siger, jamen det du fortæller, og så har jeg jo også en diagnose. Jeg har ikke været tilknyttet psykiatrien op til jeg var 44, altså det her år. Første gang med min ADHD, fordi det var ikke nødvendigt. Jeg har levet mit liv, jeg har levet det godt. Nu brændte jeg ud, nu skulle jeg have hjælp. Så skulle jeg jo ind med min diagnose i psykiatrien tilknyttes, og så skulle vi finde en vej. Førhen, der var det slet ikke snak om. Jeg har først begyndt at snakke om, at jeg selv er neurodivergent, da jeg kunne se, at det hjælper mine elever og mennesker med neurodivergens at åbne sig over for mig, eller spørge spørgsmål, og jeg har en helt anden forståelse til det. Fordi jeg jo ved, at sådan er det bare. Det kan vi ikke om på. Når vi snakker nu om autisme, så er sociale interaktioner en mega stor problem. Altså autister, de kan ikke det her overfladet small talk eller noget. Det kan mange i hvert fald ikke. Når de starter med at snakke med dig, så er det her store talk. Altså, og hvis du snakker om deres yndlingsemne, så er det en kæmpe stor talk. Men small talk, det problem er bare, at en autist har det ret svært med at lyve omkring tingene, eller gøre som om, selvom det ikke er. Altså ved børne, der ser man ofte, at de har autisme, fordi de ikke kan spille rolleleg. Fordi de ikke lyver, fordi deres fantasi er ret begrænset, og gør som om, det kan de ikke. Så small talk, hvordan har du det? Hvis du spørger en autist, hvordan du har det, altså hvordan har du det, så vil en autist tænke, hun spørger, hvordan jeg har det, og så vil han forklare dig, hvilken medicin er godt, og hvor han har hovedpine og mavepine, og hvilken hudcreme ikke fungerer, osv. Så du kan ikke bare være overfladisk med en autist. Udover at han har lært, at det findes overfladisk spørgsmål, så kan han godt svare, men ellers får du fuldbras svar. Der er en udfordring i at tolke nonverbale kommunikation. Nu ved jeg ud af nogle kommunikationskurser, at 90% af vores kommunikation, altså 80% af vores kommunikation er kropssprog, hvor det hører også ansigtssprog med, eller ansigtsudtryk,
Og så har vi noget tonelejersprog. Og en autist kan hverken afkode kropssprog eller tonelejer. Når vi ikke kan tolke de her non-verbale signaler, så går vi rigtig ofte skal i byen. Jeg ved ikke, om I kender det med sms'er. Når man skriver sms'er frem og tilbage, det går så hurtigt galt, fordi folk ikke kan afkode. Altså, de tolker jo deres egen følelser med ind, de tolker deres egen forforståelse med ind. Så man skal aldrig i sit liv skrive en sms i svære situationer. En autist læser dig, som om du var en sms. Så hvis du kommer med noget ironisk, og du er virkelig sarkastisk, så er det ikke altid, at man kan tolke det, eller en autist kan tolke det. Jeg har en pige, som jeg er rigtig glad for, og jeg skal virkelig passe på hvilken, fordi jeg har meget sort humor, jeg er meget ironisk, og hun tager det ofte som sandhed, og det kan jeg gå rigtig galt i byen med, fordi jeg kan forskrække hende mange gange, eller nej, jeg er også meget mobil, det skal man nok sige. Jeg har også andre autister, som for eksempel kan ikke tolke deres egen følelse heller. Altså, eller du snakker med nogen, som er meget monoton, og du kan ikke se deres ansigt. Er de glade? Er de ikke glade? Er de sur? Er de ikke sur? Fordi de bruger ikke deres ansigtsudtryk. Altså ikke kun, at de ikke kan læse det ved dig, men i det, de ikke kan læse det ved dig, har de aldrig lært det, så kan de heller ikke selv. Hvilket er ret svært for os, fordi vores kommunikation igen er 90% baseret på nonverbal kommunikation. Og kun 10% af de ord, vi snakker med. Altså, hvis du ikke har de her, altså de kommunikerer kun med 10% i sidste ende. Man kan lære rigtig meget af kommunikation, men man skal lære de fleste autister det på en analytisk måde. Så er det adfærdsmønster. Der har vi rigtig mange autister, som har en særinteresse, men der er mange, der misforstår, at alle autister har en særinteresse. Det passer ikke. Ofte skjuler det sig også ved den særinteresse, alle unge har, for eksempel computerspil. De ved meget mere om computerspil, men i det vi ikke fatter, hvad de snakker om, så ved vi slet ikke, at de har en særinteresse eller er rigtig gode i det, fordi vi selv jo ikke spiller. Altså, hvad ved jeg om Minecraft? Ikke 0 overhovedet eller LOL. Jeg ved, at de spil findes, og det er også rigtig okay med, men jeg ved da ikke, hvad de fortæller mig, når de snakker om de her spil. Det vil unge nok bedre kunne nørde rundt med, om det er en dyb viden, de har eller ej. Altså for mig er det bare kinesisk, når de snakker med mig, så det kan jeg ikke bruges til så meget. Udover det er det jo også ofte sådan, at det findes også mennesker, som er savante, kalder man. De har også det her ø-intelligens, det betyder, at de har en dyb viden inden for én ting, og ikke kan rigtig mange andre ting. De behøver bare ikke have autisme samtidig. Men man ser det her savant ofte ved autister end neurotypiske mennesker. Og det er meget kompleks. Og man skal også helt tiden vide, hvad neurodivergente mennesker, at tingene overlejer hinanden rigtig mange gange. Altså den er lidt tricky ofte. Men kun fordi man tænker, at alle autister har en speciel intelligens, heller det ikke. Men de har nogle særegenskaber. Autister er rigtig glade for rammer og mønster. De vil gerne have, at alt er som det er, og plejer at være. De føler sig meget utryg i en verden, hvor de ikke ved, hvad sker der inden for de næste 2 minutter eller 2 sekunder. Hvem skal man være sammen med? Jeg har nogle autister, som reagerer ekstremt på, når jeg skifter mit hårfarve, og spørger mig helt tiden, hvorfor gør du det? Og så og bliver også rimelig sur over, at jeg skifter min hårfarve, fordi hvorfor gør man det? Altså, har hun ændret noget i sin tankegang? Handler hun stadigvæk, som hun har gjort i går?
Vi har nogle autister, som har brug for stemme eller gentagelse bevægelser. Jeg har snakket med en autist, som skulle hver gang han var fremme steg, tage sine skridte, og kunne ikke høre omkring sig. Altså han var så fokuseret på at tælle sine skridt og sten, fordi han bare ikke kunne være i en ny situation, at han ikke fik med, hvad der sker omkring ham. Det har givet ham tryghed, men det er også udfordrende i en verden, som vi lever i, samtidig med udfordrende for alle neurotypiske omkring ham, når de ikke ved, hvad der foregår i hans hjerne. Hvad han lige har gang i, hvorfor han reagerer, som han gør. Det findes også autister, som ikke kan lide at skifte tøj. Rigtig mange kan ikke lide at skifte lærer. Det har jeg oplevet mange gange. De kan ikke lide at skifte fag, selvom de ved, at de skal skifte fag. Derfor er det altid vigtigt at gøre det synligt for autister. Hvad skal der ske i dag? Hvad skal der ske i morgen? Og sådan noget. Når jeg har i familien nogle autister, når vi går i en fremmed by, så ved de i forvejen, at vi skal derhen. Det bliver de informeret med det som om. Vi planlægger i forvejen, hvilke restauranter vi besøger. Vi planlægger, hvilket museum vi går i, og så får de en link til alt. Altså der er nogle voksne autister, eller næsten voksne. De kan selvfølgelig selv kigge efter, hvilken museum det er. Men de vil altid gerne have sådan nogle plan. Hvad skal vi? Hvorfor er vi der? Hvor længe bliver vi? Hvor sover vi? Hvad spiser vi? De kigger før på kortet. Altså hvis vi planlægger noget, og de får 2 måneder før kortet fra restauranter, så kigger de i den. Og det er en rigtig god måde at gøre det på, fordi så har de noget at fastholde det. Altså, hvis de har meget struktur omkring sig, så kan de også være i en fremmed rum, og så kan der også ske noget nyt. Altså for eksempel, toget kommer for sent. Det betyder ikke automatisk, at det kommer nedsmætning. Men hvis du følger en autist helt med nogle nye ting, hvor det som er uforudsigeligt, så kommer nedsmætning meget, meget før. Og meget oftere og meget mere tydeligt. Og derfor altså at leve sammen med en autist eller være sammen med en autist betyder også, at der skal være en forudsigelighed, det skal være en synlighed, og det skal være en kæmpe struktur. Altså jeg kender autister, de spiser ikke havregryn, når det ikke er på den måde, som de mener, det skal være. Så jeg har også fundet ud af, især at være ældre autister, lad dem gøre, hvad de har lyst til. De ved det bedst, og de kan forklare mig, hvad de vil. Fordi jeg kommer ikke til at forstå, hvorfor det skal være, som det skal. Jeg kan diskutere det frem og tilbage. Jeg kan også sige, at man skal vende sig til det, bla bla bla. Men jeg vælger jo også mine kampe, og jeg tænker ofte sådan, hvorfor skulle jeg overhovedet tænke over at skifte det her med hans havregryn? Så skal han da selv gå, eller havregrød, så skal han da selv gå i køkkenet og lave den, som han vil have den. Så er jeg ude af den diskussion. Jeg har rigtig mange andre diskussioner, jeg kan tage med de unger. Det er ikke lige frem den vigtigste. Men og så har vi det her stemning, det understøtter selvregulering. Jeg har prøvet at lære nogle autister i stedet for stemme, at de nynner, fordi det er ikke så irriterende, men stemning, heller at de hele tiden kommer med en samme lyd, så man har i gamle dage også oftest tænkt, det var hospitalisme, men det betyder ikke automatisk, det er hospitalisme. Det er bare sådan, når de stemmer, altså når de har det der brummelyd, så giver de sig selv tryghed. Og der tænker jeg også, lad den bare gøre det. Hvis det giver tryghed, hvis det giver trivsel, så har jeg ikke noget imod. Men jeg skal jo forklare en autist trods alt de kontekster, hvor det kunne irritere andre mennesker. Og så forklare den, når du stemmer, så kan det måske heller være en summe. Og når det er en stemning, og du er midt i en kontekst, hvor det er upassende, så skal man måske gå ud på vejværelset og sige, jeg har lige brug for 5 minutter, og så stemme der. Det hjælper også nogle gange. Men nogle gange har jeg det også, at mine personer med autisme ikke lægger mærke til det, og så fortæller jeg jo bare, at du er i gang med at stemme lige nu, ved du det. Ikke fordi jeg vil stoppe det, men jeg vil bare forklare den, at det kan være irriterende for andre, og hvordan det virker for omgivelsen. Vi snakker jo, når jeg snakker her om autisme, snakker jeg ikke om autister,
som sidder i beskyttet bolig eller noget. Jeg snakker om voksne autister, som kommer i en ganske almindelig verden og skal være i ganske almindelige sociale kontekster, og så er konteksten omkring de kontekster, sociale kontekster, ret vigtig. Altså når autist vil altid lære af, at du forklarer logisk, hvad det er, det forstyrrer andre. Og så kan det godt være, at de spørger, og vi neurotypiske tænker bare, hvorfor spørger du? Jeg har lige forklaret. Men bare blive ved med at svare, fordi det er virkelig, de her spørgsmål, de spørger, de er virkelig vigtige. Altså det er reelle spørgsmål. Selvom vi tror, at de tager pis på os, er det ikke det, vi er i. Det er bare, at de vil gerne forstå det hele. Så har vi de her sensoriske forskelle, og de er ret spændende. Vi har noget med lyd at gøre, vi har noget med lys at gøre, og lugte. Vi har noget med, altså alle sanser er faktisk udfordret. Jeg kender en dreng, som ikke har haft sko på de sidste 5 år, fordi han kan bare ikke være i det. Altså han har bestået sin studentereksamen og det hele. Det er ikke, fordi han ikke er velfungerende eller fuldstændig handicap, men alt med tøj, det er til ham vanvittigt. Altså og man kan tydeligt mærke det ved ham, når han er presset, så er det lys, det er lugte, det er lyd. Altså han render alligevel helt tiden rundt med hørebøffer, men det kan være rigtig, rigtig slemt for ham. Især også det der med lugte. Så lugter han noget, og det kan han slet ikke være i. Det findes også nogle autister, som slet ikke kan lide parfume. Og så findes der nogle autister, som kan ikke lide, når du skifter parfume. Hvor vi for det første er igen ved noget skift. Ja. Og det andet er, at de kan ikke lide lugten, underlugten. Og så findes der omvendt case. Og det er det der underfølsomhed. Altså vi har autister med selvskældende adfærd, fordi de ikke kan mærke deres egen krop. De kan ikke mærke kulden, de kan ikke mærke varme. Ja. Så har vi tankegang, som jeg synes er mest spændende og mega, mega sej. Den er nemlig meget logisk og analytisk og detailfokuseret. Jeg kan rigtig godt omgås med det. Jeg elsker at snakke med en autist, fordi man ikke har det der blomstersprog og pakker alt muligt ind. En autist mener det, han siger. En autist forstår alt bedst, når du snakker lige ud med den. Altså lad være med at være flink og venlig. Vær logisk detaljeret. En autist fungerer som ChatGPT. Den kan kun forarbejde de informationer, den får. Den har ikke noget forvind eller noget. Og du skal jo snakke med en autist, som om du er selv ChatGPT. Altså meget præcis og logisk forklaret og analytisk tilgang og hele muligheden. Fordi ellers går du godt i byen. Altså du kan ikke sige, jeg kunne godt forestille mig en kop kaffe. Så vil en autist ikke komme med en kop kaffe. Udover den har lært det i forvejen, og hver gang min mor siger det, så vil hun have en kaffe. Ja. Men en autist vil bare sige, ja, det er da skønt. Godt, vi har kaffe. Men den vil ikke reagere på det, som man forventer. Vi har den her dejlige historie af en mand, autist, som blev gift, og vil være bedste ægtefælle i verden, køber sig en bog, som højst sandsynligt hælder, hvordan bliver bedste ægtefælle i verden. Der er nogle lister og nogle opskrifter i. Dem følger den til punkt og prik. Og så kommer den ud til en foredrag, hvor hans kone første gang hører, at det romantiske sild, han har, er faktisk ikke noget, der kommer fra hjertet, men fra en bog. I første omgang var hun meget sådan skuffet over det, men vi kom faktisk frem til, at han har skaffet sig den her bog og følt den i punkt og prikke, så kommer det jo alligevel fra hjertet af. At han ikke har de her idéer og ikke forstår kontekster, eller forstår, hvad det betyder med blomster til en kvinde, fordi når man har en logisk tilgang, når man tænker som computer, tænker man, ja, og hvorfor skal jeg skære blomsterne af? De dør i en varse i lejligheden. Det giver overhovedet ikke mening, at man bruger penge på noget, man ved dør inden for 3 dage. Og ikke er så flot med, som det har været udenfor. Så det er bare sådan, jeg elsker de her hjerner. For mig er det meget logisk. Jeg selv er også en person, som er meget lige, så jeg har det meget nemt med at snakke med autister, fordi altså,
Hvis jeg ikke vil have noget, så siger jeg, kan du stoppe med det? Ja, hvorfor det? Fordi du er irriterende. Okay, fint nok. Så ved de det. Jeg behøver ikke at pakke ind. Og, ikke? Emotioner. Man siger oftest, at autister har ikke noget empati. Det passer ikke. De har empati. De har masser empati. De er de bedste venner i verden. De er loyale, og de er knyttet til dig, og de vil gøre alt for dig. De kan bare ikke læse situationer. Altså en god eksempel er, at jeg har haft en elev, som kom ind til mig til klasseværelset og siger, jeg har brug for en plaster. Så siger jeg, hvad har du brug for en plaster for? Ja, ham her, han bløder. Okay, fint nok. Han får en plaster. Tænker jeg, jeg kigger nok hellere. Så kommer jeg derned, og så lægger fingerspidsen på gulv. Altså han bløder, og der var også en plaster på, men fingerspidsen lagt på gulv. Så han skulle nok hellere have været i sygehus. Men ham her drengen, selvom han var 16, alle så han indtil nu har oplevet, hver gang det bløder, så putter man plaster på. Det er den erfaring, han har. Han har ikke mere af det. Men når vi snakker emotioner, nu er det her jo bare smerter. Når vi snakker emotioner, så har autister ofte slet ikke tilgang til deres egne emotioner. De kan mærke det. Mange reagerer med tynd mave og kramper og nedsmætninger. Men jeg har rigtig mange drenge på toilet faktisk, når de er presset. Og det er simpelthen fordi, de ikke kan udtrykke sig i det. Der findes nogle redskaber, at man sådan skriver på, hvornår har du det dårligt. Så man afdækker sådan lidt sammen med en autistisk dreng eller pige. Hvornår er det, at du får det dårligt? Er det hver mandag morgen, fordi jeg kommer og underviser dig i matematik? Ja, det er det. Okay. Er det fordi, det er mig, der underviser matematik, eller er det fordi, det er matematik, du bliver undervist i? Altså det er sådan nogle små ting, man skal afdække, og det kan man gøre på sådan lang sigt ret godt, fordi så har man bare afkrydsningsskemaer. Altså så hver gang man lægger mærke til, okay, nu får jeg mavepine igen, så spørger man ind, hvad er det sket i dag? Hvad er det sket i går? Altså, og lige ved de unge, der har jeg rigtig ofte samtaler med forældrene. Det er mega vigtigt at hele tiden have kontakt til forældrene, fordi de ved også, hvad der er sket derhjemme. Hvad kunne det være, det presser dem der? Og sammen er jeg også med glad, altså en autist vil ikke hoppe rundt og sige, yeah! Ikke? De smiler, og du tænker, okay, mener de det eller ej, men ja, de mener det. Myter og fakta. Vi har lige snakket det med empati. Det passer i hvert fald ikke. De har empati, men de kan ikke lide mennesker. De vil gerne hjælpe. De er de bedste venner i verden. Du skal bare komme over til dem. Alle mennesker med autisme er mega intelligente og supergenier som Einstein. Nej, det findes rigtig mange dumme autister. Det findes pubertetsdumme drenge, fordi hjernen bare slår fra. Og trods alt har de stadigvæk autisme. Det findes superintelligente mennesker med autisme. Det findes alt. Men man finder rigtig mange autister med i den retarderede side end i en allmænfungerende side. Altså når man er retarderet, har man hyppigere autisme, end hvis man er normalt begavet. Men ja, det er jo ikke noget videnskabeligt bevist. Vi ved ikke, hvorfor det er, som det er. Mennesker med ASF ønsker at leve i isolation. Det gør de overhovedet ikke. Mennesker med autisme elsker at være sammen med andre mennesker. De skal bare ikke lave noget lyd og ikke snakke med dem. Men de er gerne i fællesskab, og de er også meget ensomme. Oftest, rigtig ofte er de ensomme. Fordi de bliver misforstået, fordi de trækker sig, når det bliver for meget. Hvis de bliver overstimuleret, fordi der er for meget lyd og lys og larm og lugt, så trækker de sig i sig selv. Det skal de også, fordi hjernen skal jo slappe af. Og det betyder bare, at neurotypiske hele tiden tænker, at de gilder mig ikke. Nej, altså når du bor sammen med en autist, og den ligger 4 timer i sin soveværelse, lad den ligge der. Når du har en partner, der er autist, så giv den en værelse, hvis du har mulighed for det. Altså en kælderværelse eller noget, hvor de bare kan trække sig tilbage. Du har en helt ny menneske bagefter. Det betyder, hvis de bliver sådan knævende, eller de isolerer sig, betyder det ikke, at de ikke vil være sammen med dig. De kan bare ikke have mere input. Altså de er brugt i dem øjeblik. Og så har de bare brug for at slappe af. Altså
Min bedste veninde, hun er også sammen med en autist, og hun siger, at det findes ikke bedre kærester og en autist. De vil gøre alt for dig. De går for, altså, de lurer ikke, de er ikke utro, de er mega loyale og alt det der. Men de har desværre, de har brug for det her ro. For mig er det perfekt at have med sådan nogle mennesker at gøre. Det betyder også, at jeg har med ro. Det kan jeg også godt lide. Men igen, vi er meget neurodivergente her i huset, så når vi alle sammen render rundt med hørbøffer og sådan noget, så er det bare mega hyggeligt for os alle sammen. Altså det gør os ikke så meget. Vi behøver ikke helt tiden snakke sammen, selvom folk tror, jeg snakker hele dagen. Ja, det har jeg nævnt flere gange. Skab en struktur. Sørg for forudsigelighed. Sørg for alt det, du kan komme afsted med. Især når du skifter den altså hvis du kommer ud af hverdagsrutine, så sørg for struktur. Nu har vi jo snart jul for eksempel, men også til ferie eller noget. Sørg for struktur. Hæng nu skema op, som du skal følge. Hvornår står I op? Hvornår er der morgenmad? Hvad sker der efter morgenmad? Hvem skal vide? Og hist og pist. I vil have en mega rolig jul. Altså meget roligere end uden. Og så sørg for, jeg har været med en autist på en bryllup. Og vi har sørget for fra starten af at have en hotelværelse, hvor vi kunne trække os tilbage. Altså jeg har også haft brug for det. Jeg gik død kl. 11, tror jeg. Der var jeg smadret af min autistiske partner, mit papbarn. Han har trukket sig tilbage flere gange, og han gik også flere gange runder og sådan noget. Og jeg har jo gjort det, fordi vi var i en ny område. Jeg vidste godt, at det kommer til at ske. Så gik jeg rundt med ham. I forvejen har fortalt ham, hvordan han skal gå, så han finder vejen tilbage. Så vi gik en runde, som var meget nem for ham, som har taget sådan 5 minutter, tror jeg. Og nogle gange gik han runden også flere gange, fordi han kunne bare ikke være i det, men han fik lov fra starten af. Altså jeg har givet ham vej, hvor han kan gå hen. Jeg har givet ham lov fra starten af, at han kan gå. Og jeg gik også før med ham. Plus at vi så har booket en hotelværelse i nærheden af brylluppet, hvor han kunne trække sig tilbage. Og det har vi begge benyttet os af, og det var nok den bedste fest, jeg har været på i længe, selvom jeg gik ud kl. 11, og jeg drikker ikke, men jeg var smadret, jeg kunne ikke mere. Men det har jeg også brug for, og det har han også. Strukturere hverdag skaber tryghed. Mange snakker om de her med piktogrammer. Jeg er ikke altid fan af den, fordi det kan nedgøre rigtig mange unge mennesker. Men så er jeg jo fan af min iPhone. Fordi jeg har en fælles kalender med resten af min familie. Vi ved altid, hvor, hvem og hvorfor. Og, også især for mig, fordi jeg er også rigtig god til at dobbeltbook. Men det er min ADHD, det springer ind. Men min nye familie har jo sådan mere på spektrum udfordringer. Og så er det også ret rart. Fordi jeg putter jo bare tingene ind sådan. Ja, der skal jeg ud til ridning. Og så står altid alt klokken 8 om morgenen. Det kan min kæreste slet ikke finde ud af. Så i det han bliver stresset af det, bliver jeg jo nødt til at skrive de rigtige tidspunkter ind, og lægge mærke til, at mit liv også bliver meget roligere. Så det fungerer utrolig godt for os med det her med at dele en kalender og sådan noget. Så har vi det her visualisering, mailplaner og alt det, der hænger på vores væg. Jeg er ikke altid god til at overholde det, men alle skemaer, vi har, om det er skoleskemaer og så årskalender, man får i de forskellige foreninger og skoler og kommer efter mig, det står alt her på væg. Vi har delt, hvor de står her stadigvæk bor her, også alle mulige skab og sådan noget op, hvor jeg hele tiden har haft en klistermærke, fordi der er noget tryghed i, de ved, hvad der skal være i, men ja, og ellers er det jo for de mindre piktogrammer, altså billeder, det skal du ikke. Der findes også en program, en computerprogram, som jeg nok skal finde frem, og på et tidspunkt måske
forklarer i en video, hvordan man bruger og hvordan man ikke bruger. Der kan man faktisk uploade nogle fotos af de ting, man skal. Det har jeg gjort ved min datter, hun har ADHD, og så har jeg skiftet bil den ene dag, fordi jeg har taget min kærestes bil. Og på billedet var det en anden bil. Det fungerer heller ikke altid. Altså man skal passe på, at man ikke laver for meget struktur, fordi så sætter man selv, man gør børn rigid med det også, hvis det er for meget struktur. Men hvis det er for lidt struktur, ja, så har du helt ofte sådan en nedsmeltning. Men det er jo, som man altid siger, mængden gør giftet, ikke? Så tilpasning. Man skal snakke med de her autister og så se, hvad er der for en behov, altså hvad kan man arbejde med, og hvad skal man støtte, og ja, og så har jeg jo altid det her med, at man skal i hvert fald kigge på de individuelle styrker også rigtig meget, fordi mange autister render rundt med en narrativ, som hedder, jeg passer ikke til, jeg er ikke god nok, og så videre, og så videre. Og så skal man jo ganz oftest, altså man skal hele tiden huske, for en negativ udtalelse skal det 2 til 3 positive udtalelser, før det er ulige. Så når en autist hører oftest, hvad den alt ikke kan, så skal man også fortælle den 3-dobbelt så meget, hvad den alt kan. For at sørge for, at de trives i deres liv, og hvis de ikke trives, ja, det er mareridt. Altså jeg render ind i så mange, som har depressioner og anoreksi og selvskadende adfærd og er fuldstændig smadret, og de er ikke engang voksen alle sammen. Altså ikke det, jeg vil betegne som voksen, og det er jeg sådan utrolig ked af. Fordi samfundet slet ikke forstår, hvad der sker, når man kritiserer en person for dem, de er. Altså, det er jo det samme som, man går ud og siger, du er brunhår. Jeg kan ikke lide brunhår. Jeg vil have, at du er blond. At sige det hver enkelt dag til mig. Ikke? Selvfølgelig kan jeg farve mit hår blond, og det kan jeg gøre resten af mit liv, men på et tidspunkt knækker de, og så falder de ud. Og det er det samme. Man kan tvinge autist til at opføre sig ikke være en autist, altså det vi kalder maske. Og de bliver så slidt op, at de til sidst, så knækker de. En stedet for at støtte dem i deres autisme og sige, du har brug for nogle redskaber, okay, du har brug for struktur. Den skaber jeg for dig, senere skaber jeg den med dig, og helt til sidst, så skal du skabe den struktur for dig selv. Det er den vej, vi skal gå, i stedet for at sige, nej, du skal lære at leve uden struktur, fordi det kommer ikke til at ske. Autister vil altid være stresset, hvis de skal ud i en usædvanlig, men hvis de er stabil og føler, okay, nu skal jeg til New York, fordi vi har booket 2 uger New York, men derhjemme har jeg en struktur, der har jeg ro på livet, så kan man mere. Men hvis derhjemme er allerede kaos, og så skal du i endnu mere kaos i en ubekendt stil og sådan noget, så det nedbryder en helt menneske, du ødelægger den. Så det her mening med, at man skal om at opdrage, ændre en autist til 0, den aldrig kan blive, den er jeg ikke sådan helt enig med. For mig er det den værste tilgang overhovedet, man kan have til neurodivergente mennesker. Så har vi det med rutiner, det har jeg jo nævnt før. Det er vigtigt, rutiner. Rutiner betyder, at når man er lært til en autist, så hvis du kommer ind hver morgen og skriver på tavlen, fordi du arbejder også med synlighed, som vi lige har snakket om, skriver du, hvilken dag har vi i dag, hvornår gør vi vel, bla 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 bla, og så skriver du det på tavlen. Og hver morgen begynder man med at læse. Så ved en autist, okay, nu skal jeg begynde at læse. Og hvis du siger, og nu begynder jeg at læse, så skal du også sige det hver morgen. Altså, du skal også passe på, hvilke rutiner du gør, fordi er det for snævert, så skal du blive ved med, det bliver alt for rigidt. Men er det for bredt, så er det heller ikke godt. Det jeg vil fraråde i hvert fald er, for det første, det største fejl jeg laver, skrivefejl. Det fungerer ikke. En skrift, de ikke forstår, fordi jeg er jo tysker. Altså, jeg har lært skråtskrift. Det har danskerne ikke.
Så man kan godt skrive en S i min skrift, som man kan genkende som en S, men som ikke ligner den S, jeg er vant til. Så så har du i første omgang i starten af sådan en undervisning 5 minutter diskussion omkring en S. Så jeg er meget ops på at skrive med de rigtige bogstaver, fordi jeg kommer aldrig videre ellers. Og så tidspunkter. Lad være med at skrive tidspunkter på. Du kan ikke skrive ord til ord 10 læsning. Jo, det kan man godt. Men hvis du så siger, at klokken 7.51 kommer bussen og henter, og den kommer ikke 7.51, så går det galt. Lad være med det. Bare sig, vi kører med bussen. Vi gør sådan og sådan. Altså bare rækkefølgen er nok om, og så hvis det er nogle opgaver, selvfølgelig kan man arbejde med synlighed i, at man stiller en timer, eller man siger sådan cirka 20 minutter. Men hvis du bor sammen med en voksen autist og siger, jeg kommer hjem nu, som jeg jo ofte gør fra spejder, og du kommer først 45 minutter, det er ikke en god ting at gøre. Så hellere sige, at jeg skriver, når jeg kører, og så ved han, det tager 5 minutter, så er det fint nok. Forandringer kan være grundlæggende stressende, så når man planlægger forandringer i forvejen, altså hver enkelt gang I skal noget nyt, som han ikke er vant til, eller hun er ikke vant til, så planlæg det sammen med hende, forklar hvilke skridt det skal til, forklar også, når man ikke ved, hvor længe det tager, eller hvad der sker bagefter. Fordi så forventer de også, at man ikke ved, hvad der sker. Så det gør ikke så meget, men hvis man ikke forklarer den, fordi man er bange for, og man vil gerne have styr, og man vil gerne vise, det giver mere problemer, fordi når det så sker noget, de ikke forventer, og ikke forventer, at der sker noget, de ikke forventer, er det værste. Det lyder lidt kompliceret, men prøv at forberede dem på hver enkelt mulighed. Som jeg siger, jeg elsker autist. Mennesker med autistisk træk, jeg elsker den helt vildt meget. For mig er det mega, mega gode mennesker. Altså faktisk de bedste mennesker. Lige efter ADHD-mennesker selvfølgelig. Men de har en sans for detaljer. De er meget ærlige. De har en dybgående viden oftest i de emner. Altså det her fascination, det her nørderi, jeg elsker den. De har en klar kommunikation, som jeg godt kan være inde i. Og de har en kæmpe evne at se ting, jeg ikke ser. Så egentlig er det en kæmpe bidrag, i hvert fald i mit liv. Den har udvidet min horisont ekstremt meget, og arbejder så meget med autister. Fordi de ofte ser verden også på en anden måde, og ikke engang på en forkert måde, bare anderledes, som jeg godt kan forholde mig til. Ja, meltdowns er angst for forandring, angst for spontane ting, angst, altså når rutiner og planer ikke fungerer. Vi har nogle eksekutive funktioner, det betyder planlægning, organisering og multitasking, som man er mega, mega udfordret i, og hvis man presser en autist og skal ud i noget planlægning eller noget, så kan det give meltdowns og overstimulering. Det betyder, at der er for meget høj lyd, for skarp lys, for mange mennesker omkring en, for mange lugter, for mange indtryk, for mange informationer i det hele taget. Så foregår der nogle meltdowns. Meltdowns kan være alt mellem himmel og jord. Det kan være nogle græden, det kan være skrigeri, det kan være slagsmål, det kan være, jeg løber væk. Vi skal huske, at når vi er inde i nogle meltdowns, så er det krybdyrhjernen, der er i gang. Og krybdyrhjernen reagerer på 3 ting, eller med 3 ting. Det er frys, flygt og angreb. Så når vi er ude i meltdown, så vil det være en af de ting, den hjerne trækker ud og siger, jeg fryser, så jeg reagerer på ingenting. Så kigger din næld, du ser den ofte med sådan en hættetrøje sådan over hovedet. Ikke? Og så plejer jeg bare at spørge, har du det godt? Har du brug for at ro? Og oftest kan de bare nikke, og så lader jeg den være. Eller jeg tilbyder endnu mere afskærming. Jeg har rigtig oftest muligheder for afskærming, der hvor jeg underviser i. Det er det første, jeg indretter faktisk. Fordi jeg ved, at det er mega, mega nødvendigt. Flygt, lad den løbe, angreb.
er oftest kun, når du står i vejen. Så lad være med at stå i vejen. Når de angriber nogle virkelig voldsomme og bider eller noget, så er det igen afskærming. Men prøv ikke at være fysisk, fordi det her barn er i overlevelsesmodus. Det her med at diskutere med en barn i meltdown og snakker også med voksen, det giver ikke noget, fordi hjernen er fuldstændig slået fra. Der er kryptohjernen, der er overlevelseshjernen, der er i gang. Der kommer ikke noget over, det er bare støj, og de har nok støj i hovedet i forvejen, så du tilføjer bare endnu mere støj. Så det eneste, du skal egentlig sørge for, er, at de bliver afstimuleret. Få den til ro i, at du slet ikke tilføjer noget som helst mere. Altså helst, og det lyder nu dumt, men helst en afmørket rum. En madras, hvor de kan ligge sig på. Og så bare sætte dig helt stille ind i en hjørne, så du ser, at de ikke gør noget selvskæld, eller andre skæld, eller stikker af, eller hvad det var. Men bare være i nærheden, og lad være med at snakke med den. Hvilket, altså jeg mener ikke, I skal spærre den i kælderen og lukke døren. Jeg mener virkelig bare sådan, sørg for, at de finder en tryg sted, hvor de fuldstændig er afstimuleret. Altså de skal virkelig være helt ned under. Når de er der ned igen, så forstår de heller ikke, hvorfor de har reageret, som de har gjort. Så om man så skal diskutere så meget med den, det ved jeg heller ikke. Altså jeg prøver egentlig bare at arbejde på strategier, at de afdækker før de er på vej til meltdown, og hvad kan man gøre, når man har meltdown. Fordi som voksen, så kan du nok ikke ligge der på gulv og skrige og skræge og gøre drama, fordi så mister du dit arbejde måske relativt hurtigt, vil jeg mene. Så udarbejder jeg strategier, arbejder jeg rigtig, rigtig meget med. Men meltdown og kunne ændre det, jo, man får en større resiliens på vej til at være voksen. Men de forsvinder nok aldrig. Resumé. Altså F er en spektrum, ikke en fase, ikke en sygdom. Og rigtig meget kan opstås med struktur og forståelse. Ikke? Tak fordi du lyttede. Jeg håber, I fik lidt forståelse, og jeg håber også, at jeg kunne smitte jer lidt med min diversitetstankegang. Det der med, at mennesker er, som de er. Hvem skal de ændre sig for andre eller for sig selv? Altså. Men tak for lytten. Hej hej.